Hej hej, første dag. Jeg håber, I har det godt derude, og er klar på lidt mere matematik her. Og vi har stadigvæk om at trække fra, om at finde forskel og minus. Og nu skal vi lige kigge på dagens side her, og det er side 7. Og som I kan se her øverst på side 7, der er sådan en masse minusstykker her, som I skal regne ud. Når jeg regner dem ud, så skal I bruge dem herinde lige for at finde ud af, hvad det er, aben han sidder og holder i hånden der, hvis ikke I allerede kan gætte det nu. Men det er altså de tal, der kommer her, det er jeres resultater, som I skal bruge herinde i midten, for at løse opgaven. Og nedenunder her, der kommer sådan en række af tal, hvor man i den første her skal trække 2 fra, i den næste, der skal I trække 3 fra hver gang, og i den sidste, der skal I trække 5 fra. Hvis vi nu tager den første her, hvor jeg skal trække 2 fra, så har man 20 først, og så har man sagt 20 minus 2, jamen 2 væk fra 20, det bliver først 19, 18, så er de skrevet 18 her. Så skal I trække 2 fra 18, 2 fra 18, det bliver 17, 16, så skal der altså stå 16 her. Finder jeg lige min blyant frem. Ja. Og så skriver vi 16 herinde i. Hvis I kan se, der står 16 der. Det er slet ikke så nemt at skrive med det her. Ja. Skriv lige ovenover her. 16. Sådan der. Og så trækker jeg 2 fra 16 og skriver resultatet der. Så jeg gerne passe med, at når jeg rammer det der 6-tal, der står der, at det så er det rigtige sted, han har placeret 6-tal. Og på samme måde de 2 andre opgaver her. Så det er en tid i dag, der ikke er så mange ben i, men god fornøjelse med det. I må stadigvæk gerne gå ind på Villeby og så kigge lidt på den. Og I må også gerne gå ind på EMAT og lave EMAT-dysten og hvad der ellers ligger derinde. Så god arbejdslyst til derhjemme og god dag. Vi ses i morgen. Hej hej.